Bam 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 bam. Hej alle sammen. Vi har mere end 30 faguddannede håndværkere i Danmark. Vi udfører alt slags arbejde inden for renovering, malerarbejde, murarbejde, tømmerarbejde, tagarbejde, facadearbejde, flisearbejde, betonarbejde. Kvalitet og æstetik er kernebegreber i vores arbejde. Vi garanterer topkvalitet til særdeles fornuftige priser. Vi sørger altid for at overholde de aftaler og betingelser og leveringstider. Du bliver ikke kun glad for prisen, men også for den super kvalitet arbejdet udføres i. Bring me your dreams.